her har vi meget fine silkekjoler fra Marjolaine. Det er fra Frankrig, og det er nogle utrolig enkle, smukke kjoler, hvor man kan sætte stropperne, regulere dem her. Og de er lavet med et lille V, så det kan man sætte og justere i forhold til, hvor man vil have det. Og der er også lavet til talje, så den er virkelig smuk, når den kommer på kvindekroppen. Marjolaine er også en meget lækker kvalitet silke, som også altid holder samme kvalitet og aldrig går ned på den. De sætter hellere prisen lidt op, så man altid kan få, hvad man forventer. Og derudover kan man også se, hvor smukt blonden er lavet. De har en utrolig smuk finish på deres produkter. Den fås i flere forskellige farver. Her er der et lille udvalg af nogle af de farver, vi har fået her i denne her sæson. Både hvis man er til lidt friske farver og lidt mere klassisk. Så har Marjolaine også en anden model. Vi har flere herinde med blonde. Denne her er med de franske blonder, som gør, at det stadigvæk dækker hen over brystvorten, men at man får lidt mere hud igennem. Og der er så også smukt dekoreret med blonder for neden. Denne her er så lavet i ensfarvet med blonden og silken, som stadigvæk er 100% silke. Og herover der har vi så i tofarvet, hvor man så har lavet en sort blonde med det grå silkestof. Der er også regulering på de her silkekjoler. Derudover så har vi også en lang silkekjole, som mannekenen har på, og den er i samme model som denne her, så hvis man kender den her i forvejen, så er der så også muligheden for at få den i lang. Og alle silkekjolerne er jo også nogle, man kan bruge ind under sine kjoler, men man kan bruge dem måske med en lille guldsandal eller med en jakke udover, så det også er anvendeligt som tøj. Hvis du har lyst til at kigge ind på Anne Sachs, så kan du også se andre modeller og farver.